6. kapitel, slutninger og serialitet. Så sidste kapitel i den her ombæring. I kan se, der er nogle modeller heroppe, og der er nogle filmposter fra Ringenes Herre hernede, og så er der et billede af Daenerys Targaryen hernede i bunden, men det vender jeg tilbage til senere. Jeg starter lige ud med at prøve at vise det her med slutninger og serialitet. Jeg kom lidt ind på det i sidste kapitel, det her med, at hvordan at slutningen af Fellowship of the Ring, hvordan den ikke toner ud, men den ligesom kører videre ind i en ny bue ind til den næste film. Så den måde, vi ligesom kan dele det her op på, det er, at vi har, vi har de her film, som vi ligesom kan dele op. Vi skal se. Gør det lidt bedre. Sådan der. Sådan der. Lad os sige, det var det. Så nu har vi ligesom de her skillelinjer med, at vi har de her 3 forskellige film, og vi har de her 3 forskellige kurver. Og de ligesom slutter af på en måde, hvorpå vi skal lære opad. Og det, der er vigtigt, det er, at konflikten hele tiden skal optrappes. Og hvordan kan vi ligesom se det i de her film? Jo, vi skal ligesom have i den første film, jamen, så skal vi ligesom blive bekendt med den her verden, og hvor farlig den her ring den er. Så de primære, antagonister i den her ring, der er noget, som der ligger langt væk. Så dem, der er håndgribelige, vi ligesom skal forholde os til, det er ringånderne. Ringwraiths. Så det er de her mørke ryttere, som vi ligesom skal forholde os til at prøve at komme væk fra. Det er det primære. Og de er selvfølgelig ikke særlig rare, men så slemme er de heller ikke. Jo, jeg ved godt, der kommer en Balrog, men den bliver ligesom håndteret, og så kommer vi videre derfra. Så det primære, vi ligesom skal håndtere, det er ringånder. Okay, Balrog. Lad os sætte den med os. Så kommer vi så til næste afdeling, fordi altså en Balrog, som der så ryger ned i dybet, det er jo selvfølgelig farlig i situationen, men det er ligesom håndteret, eller Gandalf er i hvert fald på sagen. Men vi så ser i... jeg har byttet rundt på de her 2. Det var da ikke så smart. Det var lidt skidt. Det har jeg først lige opdaget nu. Det gør jeg. Det rykker jeg rundt til slut i den endelige planche, så det var lidt pinligt. Lad vi se. Nå, i hvert fald. De 2 tårne, som der ligesom skal være i film nummer 2, der opper vi ligesom konflikten ved at sige, at nu er Saruman. Han er officielt trådt ind på fjendens hold, og det giver et problem, fordi han har forresten også en meget stor hær. Det er altså oppe bakke. Så nu er vi ligesom gået fra ringånder og Balrog til Saruman og hær. Så nu er altså, vi har en decideret nation, og en af de mest magtfulde troldmænd på Middle-earth er skiftet hold. Så det er ikke synderligt godt. Men vi skal også fortsætte videre op til 3. og 4. film, eller 3. og sidste film, hvor at, nu skal vi så op mod The Big Bad i form af Sauron, og her gange 2, altså nu er den endnu større, og endnu vildere her. Så det vil sige, at vi går fra sådan, jo, der er noget spænding og noget mere, men det bliver hele tiden optrappet. Og det tænker jeg, det er sådan nogenlunde til at forstå det her, altså med hvordan man eskalerer konflikten, og også med hvad der er på spil. Fordi til at starte med, jamen altså i første film, jo, hvis de mistede ringen, så ville det ikke være synderligt godt, men det ser ikke ud til at være hele verdens undergang. Så er der så, det vil ikke være synderligt godt, hvis man taber. Alt er samtidig ikke tabt, hvis Saruman han vinder. Men hvis Sauron han vinder i den sidste, jamen så er det game over på det hele. Så det vil sige, at du opper ligesom hele tiden de her stakes undervejs. Det betyder også, at på et eller andet tidspunkt, så rammer du et loft. Jeg skriver det lidt pænere her. Og hvad mener jeg med det? Jo, det betyder, at nu er du på konfliktskalaen, der er du nået så højt op, så du ikke kan komme længere op i den her verden. Altså, hvis du skal et niveau over Sauron, jamen, så skal du mere eller mindre op på gudeniveau i den her verden. Så det er altså svært at fortsætte den videre op herfra. Og når du når et loft, jamen, så er du slut. Så er det færdigt med historien. Og det er der nogle filmfranchises og serier, som der har svært ved at indse, hvor man ligesom siger, at der er penge i skidtet, så kan vi ikke fortsætte lidt mere. Og så prøver man virkelig at træde vande, eller virkelig lave nogle strækøvelser, og prøve at brygge videre på en kop te, som der egentlig bare var færdig. Det gennemskuer folk relativt hurtigt, og det er simpelthen bare trættende at se. På det punkt, der har jeg det rigtig svært ved tv-serier,
hvor du for eksempel i en sæson ret hurtigt kan identificere sig. Jo, der er en fornuftig grundhistorie i det her. Måske er der substans til halvdelen af tv-serien. Måske på en god dag 3/4 af det. Men så fordi, at den her ene serie, den fik så gode seertal, jamen så skal vi producere en mere. Og så er der en endnu længere sæson 2, og der er ikke særlig meget substans i den. Så der kan du se, at nu er det virkelig bare, narrative strækøvelser, som der bliver lavet, og du får mindre og mindre af kernehistorien i det. Og det er en af grundene til, at jeg virkelig har det stramt med tv-serier. Der er nogle få undtagelser, men der er godt nok også mange, hvor du bliver, altså i stedet for at du får en historie, så bliver du mere opholdt, i stedet for at du bliver underholdt. Men altså, det er en anden diskussion til en anden gang. Det her med at indse, at en historie den er færdig, det er der nogen, der kan have svært ved. Et eksempel på, at du er nået et totalt loft, og du er nødt til at nulstille fra. Det kan være Marvels Infinity Saga, hvor det var hele universet, der var mere eller mindre var på spil til slut. Og så kan du jo ikke komme højere op. Som mennesker har vi i hvert fald ikke en fat evne til at komme op på et endnu højere niveau derfra. Så hvis vi skulle have nogle karakterer, som vi kan relatere os til som mennesker, så er du simpelthen nødt til at sige færdig, og så nulstille, og så starte op med et nyt univers. Og det er måske også noget af det, vi kan se i forhold til den her Marvel-træthed, som der bliver talesat med superheltefilm. Vi har ikke nær de samme seertal længere, og det er simpelthen fordi folk de er bare blevet mættet. De er færdige med den her genre, og nu skal man have noget andet, fordi vi simpelthen er blevet mæt af den buffet, som de her Marvel-film de var. Så har de forskellige modeller herude i siden, og det er lidt for at sige, jamen altså, hvad kan man med de her forskellige? Også for at opsummere og trække nogle tråde til tidligere. Fordi at valmodellen, jamen helt tydeligt, den kan du fint slutte af med og køre videre på, og du kan også godt starte ud med din teaser, så er den lidt mere moderne. Så det fungerer fint. Freighter Experiment derimod, altså en tragedie, det fungerer ikke særlig godt i forhold til et serielt format. Fordi at du har det her klimaks, hvor alting går galt, og så viser du, hvordan det går galt, og du slutter relativt lavt. Du har ikke et naturligt afsæt til at komme videre på. Så derfor så tragedier skal ofte ses som værende enkeltstående historier, der er færdige, og du ikke rigtig kan bygge videre på dem. Jo, men så kan du måske tage hvis vi tager Kong Ødipus, så kan du tage hans efterkommer og så tage den derfra. Men den er ikke seriel på samme måde. Den ligger i forlængelse af det, men det er ikke noget med, at de hænger sammen. Du laver en ny individuel historie, som der er baseret på noget andet. Så i hvert fald, hvis du skriver historie eller tragedier, så vær opmærksom på, at det kan være meget svært at få en seriel forankring til værk nummer 2. Hvis vi ser på Dragen, jamen så er den mere eller mindre designet til det her, fordi at den slutter på en high note, og så kan du egentlig bare fortsætte videre opfra. Og det er så derfor, at det så er vigtigt, at man tænker på, at du skal starte relativt lavt med stakesene, altså fordi hvis du starter med Sauron, og så gik tilbage til ringeren og bagfra, jamen, så vil du ikke eskalere, så vil du deeskalere, og så prøve at ramp op derfra. Så det er, der kræver det så, at du har en bevidsthed omkring det, og det vil sige, at du skal have plottet din første sæson ud, men du skal også have plottet sæson 2 eller bog 2 ud på forkant, for ellers så vil du ikke kunne fortsætte det her med, at du hele tiden skalerer op. Yes. Og så er der det her billede af Daenerys Targaryen hernede, og hvorfor er det med? Jo, jeg synes det var passende, fordi at, nu nævnte jeg tidligere prologen i Game of Thrones, hvordan at den ligesom lover os noget, altså stiller os i udsigt, at der er noget ældgammel magi, der er ved at blive vækket til live i den her verden. Og den sidste scene her i sæson 1 for Game of Thrones er et godt eksempel på, hvordan man leverer på det her setup, eller det her promise, som man har sagt tidligere. Så der kommer et payoff, men at payoffet faktisk også bliver et nyt promise og et nyt spørgsmål, et nyt setup, som der kører videre til den næste sæson. Men lad mig lige prøve at bryde det ned, fordi jeg nævnte tidligere, jeg er en visuel nørd, og det vil jeg ligesom prøve at bruge til at sige, men hvad kan vi se ud fra det her stillbillede fra det? Så det første, det kræver en lille smule baggrundsviden, men hvis vi ser på hende, så kan vi se, at hun er ret beskidt, og grunden til det er, at hun er Daenerys Targaryen, hun er gået ind i sin afdøde mands ligbål i forsøget om at følge ham i døden. Og baggrunden for det, jamen det er, at hun er blevet, de er 2 overlevende tilbage af hendes hus, der er hende og hendes bror, og så har storebroren, han har så giftet hende bort i bytte for en hær. Broren, han er skingerne vanvittig, og han bliver så dræbt af Daenerys' mand, Khal Drogo. Og det var lidt en god ting, at han blev gjort det, så det var fint nok. Men nu er hun i hvert fald hun er den sidste af sin slægt, hvad vi ved ikke på nuværende tidspunkt.
Og hun er meget, meget alene. Så går, hun begynder så at udvikle et forhold til Khal Drogo, og altså, der er både respekt og kærlighed involveret i det. Men han bliver så såret under en jagt og ender med at dø. Og det betyder, at hun er nu så alene, som man overhovedet kan være. Alene, udråbstegn. Alt er taget fra hende. Hun er blandt et fremmed folk. Hun er den sidste af i sin familie, den sidste af sin æt. Hendes eneste holdepunkt, der beskyttede hende og holdt hende i live, altså hendes mand, han er død. Hendes bror er væk. Alt er taget fra hende. Så prøver hun så at følge ham i døden, fordi hun ikke kan se nogen anden udvej af det, og gå ind i hans ligbål. Men end ikke det kan lykkes for hende, fordi at hun er unburned. Altså vi kan se i hele scenen, vi ser, at hun sidder på knæ nøgen i det her ligbål, hvor alt andet er fortæret. Hun er på knæ, og hun er brændt af, så der er en helt klar Phoenix skal jeg skrive ordentligt, symbolik og symbol. Så der er klart Phoenix-symbol i, at hun sidder på knæ, og hun er tilsværtet i aske, men hun er ved at rejse sig op. Også fordi det er lidt, når du er på knæ, så kan du rejse sig op. Men det ser vi også noget i hendes gaze, altså i hendes orientering med øjnene. Fordi hun ser ikke på os. Altså hun er... billedet er taget i fugleperspektiv, så vi ser ned på hende, men hun ser ikke op på os. Hun møder ikke vores øjne. Hun ser over os. Det indikerer en form for vision. Slash større. Altså hun sigter efter noget større. Og det er så et af de første, hvad skal vi sige, setups i forhold til næste sæson, eller næste bog, altså med, at hun vil mere. Hun vil ikke bare overleve. Så har vi det her med, at hun er unburned. Det er lige med magi. Fordi det giver ikke særlig meget mening, at mennesket ikke er blevet fortæret af energi. Vi har tidligere set, at hun er resistent over for varme, men vi har ikke set det udfoldet totalt. I bogen, der mister hun så også sit hår, men det var lidt for ikonisk i forhold til selve tv-serien, så der fik hun så lov til at beholde det. Men det ser vi her, og så ser vi også, der kommer en drage op, der kravler op på hendes skulder, og den er ikke alene, den har 2 søskende. Og den kan vi godt lige sætte et par udråbstegn om bagved. Der er nu drager. Så hun er alene, hun er klart Phoenix-symbol, vi har noget vision omkring noget større, hun er unburned, det bliver et af hendes tilnavne, og vi ser drager. Og det vil så sige, så er der i den grad også magi på spil. Så hvis vi lige hopper tilbage og ser, hvad er det, vi blev lovet i prologen? Jo, der er noget, det her løfte om, der er noget ældgammel magi, der er ved at blive vækket til live. Og nu ser vi det effektueret, men ikke bare effektueret i forhold til, at der er en drage. Der er også det her med, at hun er unburned, så der er også en eller anden form for magi i Daenerys' karakter. Så nu bliver der i den grad løftet op, eller hvad skal vi sige, leveret på nogle af de spørgsmål, der var stillet tidligere. Men så er der også spørgsmålet, kan hun overleve, og hvor store kan de her drager blive? Kan de nå at blive? Fordi de er små, og de er skrøbelige her, det er helt tydeligt. Men hvad så herfra? Hvad sker der nu? Det betyder, at der er en meget klar fremdrift. Skal jeg lige gøre det ordentligt. Fordi, hvad nu? Det er et meget klart spørgsmål. Hvad sker det næste? Fordi vi er overhovedet ikke færdige med det her, og hun er da overhovedet ikke færdig med at leve, når hun kan overleve og gå ind i et ligbål. Så vi får stillet en hel masse spørgsmål. Og så er vi lidt op på det, som jeg kan se her, altså med, at vi stiller et spørgsmål og kommer videre til næste afdeling, til næste bog, til næste kapitel, til næste sæson af det hele. Så hele tiden være bevidst omkring, du skal hele tiden have din fremdrift. Det er også det, som der er her ved Sandersons 3 P'er, altså promise, progress og payoff. Og hvis vi så ser lidt på, igen hvis vi skal se på gode scener, det her med fremme plottet, karakterudvikling, worldbuilding. Check ved alle 3 en gang til. Vi har, der er helt klart worldbuilding i forhold til dragerne, og også med hensyn til Daenerys som karakter. Der er der både karakterudvikling fra hende af, plottet det bliver fremmet, helt sikkert. Der bliver stillet en hel masse spørgsmål. Så efter folk har set den her scene, så var de meget, meget klar til at se sæson 2. Så det er et klasse eksempel på, hvordan du slutter på en high note, der stiller en hel masse spørgsmål, og dermed fordrer, at modtagerne rigtig, rigtig gerne vil have mere. Yes.
Det var noget af en smøre, og hvis du ser på billedet her om i baggrunden, så kan du se, at der også er kommet en hel del noter på undervejs. Jeg håber, det her har givet mening. Jeg har i hvert fald prøvet, eller jeg har bestræbt mig på at prøve at forklare tingene undervejs. Men det er også vigtigt at sige, at det her er på ingen måde nogen fuld masterclass til narratologi. Det her det er en introduktion på et nogenlunde avanceret niveau i forhold til, hvordan man kan udvikle sig undervejs. Men hvis der er nogen, der nogensinde påstår og siger, se den her 10 minutters video, så er du en ekspert på det her område, så løb skrigende væk i en anden retning, fordi det er forkert. Du kan ikke, altså det er et enormt, det her med at fortælle historie er et enormt komplekst felt, og det er ikke noget, du bare lige lærer fra den ene dag til den anden. Det tager utrolig meget tid, og det tager en rigtig stor indsats, men det er samtidig også enormt givende, når man begynder at kunne se trådene og se, hvordan tingene hænger sammen. Og jo mere du ser, hvordan tingene hænger sammen, også det her med at låne ting for andre, søge inspiration, og hvordan du bliver bedre som forfatter og storyteller generelt, jamen jo mere givende bliver workflowet også, fordi nu kan du få ting til at ske, du får tingene til at gå op, og det er der en enorm tilfredsstillelse i. Det er i hvert fald noget af det, som jeg har fået ud af det her med os, og også den her anekdotiske rejse fra at gå fra meget intuitiv og panseragtig til at prøve at blive mere, eller være lidt mere balanceret i forhold til, hvordan jeg arbejder. Og jeg har ikke helt fundet knapper endnu til totalt og sådan sige, nu er jeg enten det ene eller det andet. Men det har i hvert fald hjulpet kraftigt i den retning til, at fordi jeg fra, som udgangspunkt er relativt divergent orienteret i forhold til det her med at skrive, jamen det kan jeg godt parkere i begrænset omfang, og så fordi, at jeg har prøvet at lære på den her akademiske rejse og læst en masse faglitteratur og tænkt rigtig meget over tingene, jamen så er jeg blevet væsentligt stærkere på de her konvergente aspekter i forhold til storytelling. Og det har gjort, at jeg er blevet meget, meget mere bevidst. Så i stedet for, at jeg lidt famler mig frem, så siger jeg, så kan jeg prøve det her. Nej, det virker ikke helt. Så lader jeg mig prøve noget andet. Så går jeg simpelthen ind med forestillelse og sige, det her det virker ikke, og jeg kan forklare, hvorfor det ikke virker. Og det er der, hvor hele forskellen ligger henne, når man skal gå fra at tage en historie til at være en okay, fin historie, til at tage noget, som der i den grad har substans, og som der har relevans, og på sigt måske også kunne blive udgivet eller filmatiseret. Så ja, jeg håber, du har fået noget af din tid derude. Hvis der måtte være nogle spørgsmål og nogle uklarheder undervejs, giv lyd, så skal jeg hjertens gerne prøve at besvare dem så godt som muligt. Og hvis der er noget, som man gerne vil høre mere omkring, jamen så også giv lyd omkring det, så vil jeg prøve så kan jeg prøve at lave nogle flere videoer og gå mere i dybden med de enkelte emner omkring det. Hvad skal vi sige? Jeg har også brug for at vide, om det her det virker. Er der en relevans for det her? Er det noget, der giver så meget retur, så det er vand? Altså, så det er noget, man har lyst til at se på, og man gerne vil se mere af. Det har jeg brug for at vide, og så på sigt så vil jeg prøve at gøre videoerne bedre og bedre og mere og mere informative. Det lærer jeg rigtig meget af, og så håber jeg også, at der måske er nogle andre, som også kan få lidt ud af det undervejs. Under alle omstændigheder, mange tak for tiden. Planchen, som jeg kan se herom bagved, den vil jeg få lavet om til en JPG PDF-fil, som jeg vil smække et link til hernede i beskrivelsen herunder, sådan så du kan komme ind og hente den et andet sted, og så ligesom prøve at se på noterne undervejs, og måske tilføje din egen undervejs. I hvert fald, jeg håber, det har givet mening, og tak for tiden, og have en god dag derude.